Hej du, så er det lørdag, og turen går til Artuave, hvor det er sparring, hvor blandt andet Joachim Christensen og Mads Brunel og de andre tunge, talentfulde drenge er der. Men følg med, så fylder vi lidt dernede fra. God fornøjelse, og vi ses. Hey. Joachim, du skal arbejde, ikke? Kom nu op i en position, ikke? Kom Joachim, op i en position. Jason, og giv ham noget gas.